det er fucking sjovt. Det er fucking klasse. Det var så fedt sidste år, og det er skide billigt. Alle Danmarks universiteter og gymnasier tager afsted. Vi har mange ting, vi skal lave. Vi skal drikke os hammerlamme. Vi skal bare ned og fyre den af. Sidste år var det jo sindssygt på templet og Karla Pladsene. Fri, du har penge, du har disco. At vi skal feste. Det skal vi. Vi Og skal dagen virkelig efter, feste. så hedder det bare straight up Balma. Men så om aftenen, så er man bare klar igen. Til det der café og hygge og det der, det skal tager vi man, også. det tager man, ja. Vi skal bare ned og fyre den af og feste og få nye venner og have det sjovt. Vi skal i hvert fald på de gule markeder, det skal opleves. Jeg skal hygge mig med mine allerbedste venner. Folk, de skal med i år. Det er i år, det sker. Det bliver så mega griner. Jeg tager med til Prag, fordi det er nice. 65 kroner, super price. I Prag kommer der kunstnere, der spiller fed musik. Alle ens venner tager derover, det bliver unikt. Byllet i Prag, det er fuldstændig crazy. Så kom og giv den gas, og ikke være lazy.